Da. Nå. Velkommen til den her, hvad skal man sige, update på tingene, slim, salabim, videoagtige, halløjsi. Fordi det her, det er en update. Sorry to say, men altså, der vil komme en video ud en gang om ugen fra nu af. Og det bliver den her lille let's play. Fordi at jeg vil meget bedre kvalitet på mine videoer. Og det kan jeg ikke få med den her computer. Så derfor så laver jeg bare lige den her Minecraft Let's Play. Indtil jeg får en ny og bedre computer. Og så vil der komme mange spil. Spillet APB Reloaded. Det gad jeg virkelig godt at kunne spille. Det er mega fedt. Det kan jeg jo godt, men det kan jeg bare ikke, når jeg optager. Og nu vil jeg gerne ud af den her fucking biome. Det er virkelig stressende biome. Men der skal jo heller ikke tage så lang tid, før I kan gætte den her texture pack. Det er jo Sortex Fanvar, tror jeg den hedder. Det er en meget fed texture pack. Den er i hvert fald fin. Det er en fin lille texture pack. Den er meget fin. Og så skal jeg også sige, at jeg blev en head admin på en server. IP'en vil blive, eller IP'en vil være i beskrivelsen. Og når det er Sippen. Ham tror jeg de fleste godt ved, hvem er nu. Og så vil jeg snakke om min livestream, fordi jeg har jo livestreamet lidt, og det var egentlig ganske hyggeligt. Rekorden kom op på 4 viewers, så det er ikke noget specielt, men jeg synes, at det er meget godt, at jeg også kun har 11 subscribers på YouTube. Så det var egentlig fornuftigt. Den forløb også stille og roligt. Der var ikke de store problemer eller noget som helst. I går oplevede jeg faktisk, at der var mange streamere, der havde problemer med at få sat sin stream op. Og så blev de nødt til at stoppe med at streame. Og komme tilbage lidt senere, når de havde fået fikset det. Skulle de nok ringe til far eller til mor. Ikke? Og så vil jeg også lige snakke om det Brian han har lagt op. Fordi Brian han har jo lagt noget op nu. Igen. Det er en 2'er, men jeg vil svare lidt på 1'eren. Men jeg vil ikke gøre det i en direkte videosvar, fordi jeg ser virkelig dum ud i dag. Så hvis de gerne vil have et videosvar til Brian, så skal jeg nok sidde lige og finde ud af noget. Men for eksempel så Men så vil jeg sige, at jeg er meget enig med ham. For eksempel nu har jeg jo for eksempel mødt en der har mange flere subscribers end mig. Og det er jo meget godt. Fordi så er der nogen, der tænker, for eksempel ham der han laver der noget fedt værk. Kan vi ikke... Ham vil jeg godt sige. Ham tror jeg gerne, jeg vil subscribe på. Og så videre. Og så bliver det jo bare sådan en vane til de seneste videoer, jo flere views og visninger, og så jo mere bliver den også vist på YouTube. Jeg er meget enig i det der med samarbejde, hvad han siger. Men det kan jo også godt være svært at møde folk. Fordi som for eksempel Gex, Forsing, Brian har sagt, jamen hvis de vil samarbejde, så skal I ikke samarbejde med mig, for jeg gider ikke samarbejde med jer. Det føler jeg, at de har sagt, at vi ikke bør spørge om det. Og jeg kan egentlig ikke forstå, hvorfor at de skal gå så meget amok over det. Det kan godt være, at de bliver spammet med det hver dag og sådan noget, men altså, der er jo folk, der gerne vil have flere views, der er nogen, der gerne vil blive set. Og ja,
det er da træls at blive spammet med det hver dag, men altså, jeg vil ved med, altså Gex han gjorde det jo samme i sin tid. Og så vil Brian jo sikkert sige, jamen det var jo sådan noget andet, det havde jeg 4.000. Ja, men det er jo samme nu, hvis du spørger Gex, nu har han 100.000, ikke? Altså, fuldstændig det samme vil jeg sige. Og jeg synes også, det er jeg selv, der har ødelagt det for jer, at vi ikke er større og små. I har sagt meget, at vi gider egentlig ikke hjælpe jer. Vi er blevet for store. Vi er blevet arrogante. Og sådan er det bare. Det er sådan, jeg synes, at de har sagt det. Førhen. Og så nu Brian, der kommer med det der. Så kan jeg egentlig godt blive lidt irriteret. Men hvorfor kan du blive irriteret over det? Nu vil han jo bare, have at vi små bliver større. Ja, for en gang skyld vil han. Det kan godt være, han har sagt, jamen det er ikke fordi vi er arrogante, men det er bare fordi, at det bliver så stort nu, at nu kan vi ikke lukke andre folk ind. Nej, du kun også. Og ja, altså jeg bliver irriteret over det. At det først nu, at folk siger, at hvis vi er i samarbejde, kan vi alle sammen blive stærkere. Ja, altså no shit. Jeg synes, det er på tide, at de har strammet op. Eller at der er endelig en, der har åbnet det. Og hvem ikke andre end YouTube-Buddha, der har gjort det. Selvfølgelig er det Brian, der har startet det hele. Og det fede ved Brian er, det er så, at når han så siger noget i den her retning, så mener han det, og så vil han det 100%. Og det er fucking fedt ved Brian, altså. Brian, han er min favorit YouTuber, jeg er gået død i Gex. Jeg synes, han er blevet irriterende at høre på. Ikke fordi sådan, I skal hate på mig over, jeg har sagt det her, men det er bare min mening, og ja, sådan er det bare. Så hvis de siger, jamen det skulle det bare på det, så er jeg fuldstændig ligeglad, fordi jeg har egentlig ikke bedt om jeres mening. Jeg har kun sagt min. Det kan man så sige, det er fucking arrogant. Men jeg kunne også godt spørge jer om jeres mening. Men det gør jeg også. Så hvad er jeres mening i det her? Det må jeg godt skrive i en kommentar om nede i nede i kommentarboksen. Lol. Og nu kan vi godt få spildt det her Casey Wood for kæft, det er grimt. Godt lige lave en pik her. Jeg sagde ikke pik. Hvad er det for noget, I står og siger, jeg har sagt? Puha. Og jeg overvejer virkelig også at lave sådan en ned i beskrivelsen, at for eksempel hvis jeg nu siger et eller andet dumt, for eksempel, eller Jackson er gay, så siger jeg det jo også kun for underholdningens skyld. Det er jo ikke noget, jeg mener, vel? Altså, Jackson har jo en kæreste, ikke? Altså. Og om det bare er i forklædning eller ej, så nu sagde jeg det faktisk. Men det er kun for underholdningens skyld, så det tror jeg skal lave. Men der er jo ikke ret mange folk, der gider læse beskrivelsen. Men altså, det er egentlig også ligegyldigt. Ved mig så står der bare, hvad jeg filmer med, og sådan noget. Og jeg glæder mig virkelig meget til, at jeg kan bruge OBS. Altså. Men så faktisk, at Gex har lagt en video op, hvor han har sagt, at han brugte egentlig kun OBS, fordi så skulle han ikke sidde og redigere i filmen. Og jeg ved ikke, om det er sådan, han har med det, men hvis det er, så. Men så var der i hvert fald en, der hed PDX Gaming, tror jeg vist, der havde kommenteret det, hvor han sagde, at han havde sat pris på, at han kunne se, der var noget gjort ud af det der
Så ja, men jeg vil godt bruge OBS. Og for eksempel, hvis jeg nu får en intro af en anden, der er sød nok til at lave den til mig. Så hvis jeg nu filmer med OBS, så vil jeg jo lægge OBS ind i Movie Maker, og så vil jeg sætte introen ind, og så vil det jo sådan set bare være det. Så færdig arbejde. Men altså, jeg er jo ikke den der avancerede klipperdipper. Jeg er den der type, der ikke gider gå ud og bruge 1000 kroner på Vegas Pro, eller 600 kroner på Camtasia. Jeg har Camtasia på trial, og jeg tror faktisk, jeg vil prøve at redigere den her video med Camtasia. Jeg ved det ikke. Men det er i hvert fald bare lige en tank, jeg har. Så det er dejligt. Det er dejligt med nogle cheats. Det er fedt nok at få en melon allerede, men yeah. Jeg skal lige finde et af de der sten. Bajum. Igen. Bum. For de er rigtig gode til at bygge sit hus på. Har jeg den på peaceful? Nej. Fuck min arm. Tastatur, du skal rykkes derned. Ja, det bliver du nødt til. Det er nok noget, så tager mig lidt længere. Nå, ligegyldigt. Vi skal have bygget huset, og jeg ved ikke, hvor lang den her episode bliver, men det bliver nok også den special. Der kommer nok også til at vare 500 timer, og ja, læg det ud. Men sådan er det bare. Og jeg tror faktisk, at jeg lige klipper i videoen her. Og så er jeg tilbage, når jeg lige har udhullet det her lidt. Men nu har jeg jo fået bygget et lille sweet house. Jeg ved ikke, hvor grimt det er på en skala for DH. Jeg ved ikke, hvor grimt det er for en skala til 1 til 10, men jeg gætter på grimt. Så det... Ej, det er fint nok. Det er bare lige et midlertidigt hus, vi skal... Ja, altså, jeg tror, det var alt for den her gang, og så ses vi i næste episode, som kommer i næste uge. No surprise, men vi ses.